Right, to Yen. Vier. Det blev ved 10. Det er bare sådan her. Drej til Jan. Sejsten. Tyve. Seksogtyve. Ja, jeg tror, jeg bliver nødt til at låne den der. Ja, værsgo. Tredje. To og tredje.
Ja. Water. Jo, det er larmt der, det er helt. Musik er fint, ikke? Men det der snak der, det er ikke tager noget ud. Ja, det er fint nok, hvis du bare med noget musik, der bliver. Ja, det er. 14. Jorden til Jan. Det blev 18 til Karsten. Ja, ja. Det er rammen til at fortsætte. Er der noget, der løses? Otte til Jan. Så skubbet den. Streg til Larsen. Jeg skulle have meget fejl spillet den der. Hvor er en sportsmodel? Ja, så er der blevet rykket. Ja. Lidt heldigt, men sådan skulle det være.
sige til Jan? Streg til Carsten. Der er ikke noget klar bag det. Undskyld, Jan. Ja, det er jo forkert, der klarer det. Det burde være køleskuren i stedet. Ja, det er jo værst eltilskuren. Det gjorde de også, men det var ikke noget. Kan vi have et dobbelt køst her? Ja, fandme så også. Streg til Jan. Easton. Easton til Jan. Eller Carsten hedder. Carsten. Nå, nej, det går nok. Det er så fint. Igen. Nej. 6. Til Carsten. Igen.
6. Carsten. Fik det rødt? Ja, ja. Det gjorde. Der var også nogle grejer. Skal vi lige nu? Skal vi have bedstmor her? Den låner vi ikke ud om lørdagen, den der. Seks til Jan. Skal den blive langt? 2 til Arsten. Ja. Ja, fordi den ikke kom ind med den første sko i den første bande, fordi jeg stod for hårdt. Ikke havde den samme anden gang. Ja. Det er den kommer ind og skoer med.
den sidste anden. Huse. Det bliver 8 til Jan. Pose. Det er godt igen. Ja. Yep. Det bliver 8 til Karsten. Der var sådan noget lort i hovedet. Åh, oh, oh, oh. Det er ikke en hopbold. Det blev ved 20. Ja. Igen. Kan låne sådan en. Jo, det var, og det er ikke kun om fredag? Jo, det var kun. Vi lånte den ud. Nej, du må godt låne. Jeg skal ind. Gemme den til næste gang. Nej.
14. Ja, det var da flot. 4 til Carsten. Jeg tænker, vi kan bare tage den halvvej, synes jeg. Ja, hvorfor skulle lige lægge sig sådan der? Hvad siger du? Ja, hvorfor skulle lige lægge sig sådan der? Jeg troede, at du ville forbi den. 18. Nul til jer. Der var ikke lige, der skulle klare. Carsten 0. Og jeg glemmer sgu da ingen gange her, der er. Nej. Hold.
Det tager vi selv. Det er sådan en gang nu. Nej, vi er oppe i 19. Altså på det arte her. Hvad er for pointen at plære på? 160, ja. Prøv at gøre det bare. Ja, han lavede det. 0-10, ja. Så vi... Det er jo hver gang, ja. Hvor mange andre har vi nu? Ja. Nå, så jeg skal trykke enter også. Nå, ja, ja. Ja, okay, ja. Ja, selvfølgelig. Man skal skifte om. Ja, ja. Ja. Du skal skifte om på spillerne. Ja, ja, selvfølgelig. Karsten 8. Det er sgu for meget. Jan 4. Så er også den 0. Undskyld, Jan. Ikke pænt navn. Den er ikke pænt navnet. Arh, endelig en ordentlig fem. Bare lidt anderledes. Jeg siger skåre og spiller. Ja, jeg skal tænke sig lidt. Ah, okay. 0 til Jan. Nej, det er det samme igen. Det er tredje gang i træk at lave den der. 0 til Karsten. Seks point her. Det kan ikke noget, der ligger i nærheden. Nej. Men det kunne man ikke så. Nej, det kan jeg se. Det var da utroligt, jeg kan lægge den sådan til dig. Karsten, noget. Det må du altså ikke med vilje. Nej.
er skidere med. Åh, oh, hvor er det ikke sådan noget. Det var sgu den forkerte. Karsten, 8 point. Det var den forkerte. Nå, det må jeg ikke spille på ryggen. Det vinder det. Ja. Tryk ind i håret. Nej, nej, nej. Tror du ikke, jeg kender bordet? Ja. Okay. Noget til Jan. Og klæde. De er helt nye. Ja. Lidt hårdere, Jan. Ja. Jordan. Karsten Fjord. Ole. Den kan sgu ikke lægge meget mere ud på hullet. Jeg tænkte at spille rødt på den, men jeg blev ikke tålet eller fælde. Ja, jeg sad også og tænkte på det samme. Ja. Men jeg blev lidt ramt den røde, eller den anden. Bare lån. Ja, selvfølgelig. En fjernbetjening. Jeg låner den gerne. Ja.
4. Det vil bare ikke i hurtighed. 10. Jordan. Toogtyve. Jan, 22. Karsten, nu. Det er fjerde gang, hvor jeg laver den der. Nå. Det er også sådan, at han er rigtig. Den er det, der har meget over. Åh, for helvede. 0 til Jan. Ja, men jeg vil gerne låne den igen. Jo, det er åben. Jamen, det var, jeg troede, jeg kunne nå det hernede. Karsten, 0. Så kunne jeg sgu lige skrive, når der er der. Ja. Thank you.
14. Karsten, så han sagde kun klik. Han skulle sige klik, klik. Det er sgu den. Otte. Kæresten er der. Ja, der er meget, der skulle lade sig lave. En bag. Ja, der var også bag der. To. Seks point til jer. Seks. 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 Thank you.
Jernnød. Seks. Det er så sgu noget, der hedder rødt der jo, og den også er gjort. Karsten så. Så fik den her, der er nummer den anden her. Ja, nu. Seks. Happen. Otte og tyve. Ja, der var den der. Det var en rød hul. Karsten, 28. Nul til Jan. Karsten mangler tyve. Kom så.
Carsten 0. Det kan jeg ikke. Ja, 0. Karsten 0. Skulle du have haft noget mere? Kontraskolen. Ja. Ja, 0. Ti. Seksten. Ja, gør det for mig. 16. Distance og kamp. Ja. Det var bare fire her, ikke? Tak for kamp. Jo, jo. Jo. Og så trykker du enter. Det gør du. Og så bare enter. Ja. Den bliver så trykket. Og så trykker jeg. Så trykker jeg escape. Ja, det er det, man gør. Godt lige, kamp. Så er det, ja. Ja, det må I gerne se. Ja, hvor mange har de jo beskrevet snitter, alt det der, der er nogen folk, der er blevet kørt rundt.